Hej, mit navn er Ejner, og jeg søger i øjeblikket job inden for kommunikation, sociale medier, og hvad der ellers hører til inden under det, marketing blandt andet. Jeg kan skrive tekster til hjemmesider, jeg kan opdatere hjemmesider med gode tekster til videoer, og også til podcast, hvis det er det, vi skal lave. Der er mange muligheder, men det er inden for de områder, jeg søger job lige nu, inden for alt det her, hvor man henvender sig til folk og bruger samspillet mellem internet ved at bruge Facebook, LinkedIn, YouTube og hvad der nu ellers hører ind under alt det her. Jeg kommer fra tidligere jobs med salg. Jeg har arbejdet med salg stort set hele mit liv indtil for 3 år siden. Og jeg vil gerne prøve noget nyt nu her i den sidste tid på arbejdsmarkedet, og der skulle gerne være 10 år af de gode tilbage, og der vil jeg gerne prøve kræfter med kommunikation og sociale medier, altså og marketing, hvordan vi kan få det her til at blive bredt ud til alle. Jeg har taget et kursus på 3 uger også som digital koordinator i samarbejde med et firma, der arbejder for Google, så jeg skal bare ud og have brugt det her i virkeligheden, og så håber jeg, at der er en virksomhed derude, der kan bruge mig til det. Det var hvad jeg havde at sige i denne omgang. Håber at høre fra jer derude. Tak fordi I kiggede med.